Overgangsmeditation. Sæt dig godt til rette i en oprejst position med rank ryg og en ret linje mellem hals og rygsøjle. Træk hagen lidt ind og lad skuldrene falde ned på plads, så du sidder med en fornemmelse af værdighed, vågenhed og nærvær. Sid med hænderne på lårene og gerne med håndfladerne opad, så du sender et signal til din hjerne om, at der er fred og ingen fare. Hvis det føles behageligt, kan du lukke dine øjne. Ellers kan du have et ufokuseret blik på et punkt foran dig. Nu kan du bringe opmærksomhed til den fornemmelse, der er inde i dig lige nu, eller de fornemmelser, der er inde i dig lige nu. Hvad oplever du lige nu? Hvilke tanker går gennem dit sind? Hvilke følelser er der til stede? Og hvilke kropslige fornemmelser oplever du lige nu? Ret nu opmærksomheden mod dit åndedræt og de fysiske fornemmelser, som ledsager dit åndedræt. Ret opmærksomheden mod mavens bevægelser og fornem, hvordan din mave udvides på indåndingen og flader ud igen på udåndingen. Og lad så åndedrættet brede sig ud i kroppen som helhed. Sammen med åndedrættet kan du brede din opmærksomhed ud, så den omfatter hele din krop på én gang. Din kropsholdning, dit ansigtsudtryk, og hvis der er fornemmelser af ubehag eller andre intense fornemmelser til stede i din krop, så bring særlig opmærksomhed til lige netop det område. Giv området særlig opmærksomhed og tillad fornemmelsen at være der, lige som den er, med venlighed og accept. Og vend så opmærksomheden tilbage til åndedrættet. Indånding og udånding fra øjeblik til øjeblik. Åndedrættet, som er den ressource, som du har med dig hvert øjeblik af dit liv, og som du når som helst kan vende tilbage til og bruge som anker for din opmærksomhed. Og den erfaring kan du nu tage med dig ud i resten af din dag. Og når du om lidt hører klokken, er meditationen slut.